Kender I det at have lyst til at holde ferie? Det gør de fleste af os. Det gør man også, når man er en familie, hvor en af familiemedlemmerne har autisme. Derfor er vi et team, der gerne vil prøve at lave et bed and breakfast i Spanien for mennesker med autisme og deres kære. Et sted, hvor man ikke skal gemme sig. Et sted, hvor det bare er rart at være og acceptere, at man har det, som man har det, med det, man nu har med sig. Et sted, hvor vi tilbyder morgenmad, også på værelserne, hvis det er det, der er brug for. Vi vil også give mulighed for, at forældre kan købe aflastning, hvis de lige har brug for et par timer for sig selv, eller med nogle af de søskende, der eventuelt ikke har autisme. Aflastning vil blive udført af mennesker, der har forståelse, viden og erfaring inden for autisme. Vi vil også kunne yde støtte og guidning, hvis I som forældre har brug for det under jeres ophold. Det skal også være et ophold, hvor der giver mulighed for, at I kan skabe et netværk til de øvrige gæster, hvis det er det, I ønsker. I det hele taget vil vi gerne bruge jer som samarbejdspartner i forhold til at skabe et dejligt, lille, unikt sted for jer. Derfor har vi startet Støtteforeningen Girsol, hvor vi har brug for jeres hjælp, andres hjælp, til økonomisk at støtte projektet, så vi kan få det op at stå, få købt huset og skabt nogle gode vilkår til et feriested, som I og jeres familie vil nyde.